Hej og velkommen til. Mit navn det er Robin Larsen. Jeg kommer fra Automation People AS. Vi hjælper danske virksomheder med at komme til Tyskland. Og i dag der har vi besøg af Stefan Sachs fra Stefan Sachs Coaching, og han vil fortælle lidt mere omkring, hvordan du som dansk virksomhed vil komme rigtigt ind på det tyske marked. Velkommen til anden del. Ja, hjertelig velkommen til jer igen. Og som sagt, som Robin sagde jo, at handler det om jer, det handler om dig, når du vil gerne komme ud på det tyske marked. Og lad os komme i gang. Jamen, som jeg sagde også i den første del, hvis du nu ikke har set den første del, så vil jeg anbefale dig, stop her og gå lige ind i den første del. Og hvis du ikke kan vente, så må du også gerne se en anden del, og så bagefter ser du den første del. Så det gør ikke noget. Jamen, som sagt, som jeg sagde også i den første del, der har vi 7 trin i alt, og de her trin beskriver egentlig den forløb, jeg vil gennemgå sammen med jer, når I overvejer at gå ind på det tyske marked. Og nu er vi inde på del nummer 2, det vil sige, i dag der har vi, hvad skal danske virksomheder på det tyske marked? Og det er egentlig et ret godt spørgsmål, og der er det vigtigt når danske virksomheder de ønsker egentlig at etablere sig på det tyske marked, så er der nogle faktorer og nogle strategier, som man skal overveje. Og der har jeg den første, det er markedsundersøgelser. Og det er meget, meget vigtigt, hvis du nu kommer til det tyske marked. Danmark er jo i forholdsvis Tyskland en lille land. Og når man kommer til Tyskland, så er det altså vigtigt at vide, hvad der foregår. Hvilken markeder kan jeg undersøge for? Er der overhovedet potentiale for mit produkt? Inden jeg overhovedet sætter alt muligt i skrue i vand for at komme i gang og give den fuld gas derude af. Så derfor vil jeg anbefale dig altid at se, hvad er dine konkurrenter derude? Hvad laver de egentlig? Og det kan vi godt hjælpe dig med. Så udover er det tilpasning til kultur. Og det kan jeg kun understrege med fed skrift. Jeg ved ikke, om du har set del nummer 1. Hvis du ikke har set den, jeg er tysker. Jeg er født og opvokset i Berlin. Jeg er født og opvokset faktisk i det gamle Vestberlin. For den ene eller anden siger det noget. Det er ikke alle, der ved mere. Alle synes jo, Berlin er ens, og det er jo fantastisk, at vi bliver ens igen. Men det var faktisk, inden muren faldt, der boede jeg faktisk i en vestlig del og rejste jo som knægt sammen med mine forældre til Danmark. Ja, tilpasning til det kultur er faktisk meget afgørende. Jeg har også tilpasset mig den danske kultur, og tror mig, det var ikke altid nemt for en tysker. Og omvendt er det lige sådan, når man kommer som dansker til Tyskland, jamen så er der ikke tingene altid, som man kender fra det danske. Ikke? Altså for eksempel siger folk de til hinanden, og de siger med herre og dame og så videre. Ikke? Altså de siger de, altså det eneste vi siger de til, det er vores dronning og vores konge. Nu har vi fået en ny konge jo her i Danmark. Og lige nøjagtigt, den del er faktisk lidt underligt for os. Udover er det også det der kulturelle forskel, det er også, at vi synes, når vi kommer ind i en virksomhed, så giver vi en gas, og vi ved med det samme, hvem vi skal tale med. I Tyskland kan det godt være lidt vanskeligt at komme hen til direktøren, fordi de er godt skjule, og de er godt gemt, og det er fordi, det er en kæmpe virksomheder typisk i Tyskland, hvis man sammenligner det med danske virksomheder. Ikke? Der findes selvfølgelig også noget mindre, men det kommer også an på, hvilken branche du dækker af, og hvilken dine kunder skal være dine kunder i Tyskland. Udover vil jeg sige, er det meget, meget vigtigt også den der lokale stedværelse. Og der tænker jeg igen, hvis man tænker på, Tyskland er jo et kæmpe land, og hvis du nu vælger måske den nederste del, altså Bayern, ikke, i Tyskland, altså München for eksempel, det område der, Kempten og så videre, i Allgäu og så videre, jamen så er der altså lang afstand til Danmark. Og derfor vil jeg virkelig overveje måske, er det nu det rigtige sted at begynde med? Det er jo langt væk fra Danmark. Måske er det bedre at tage det lidt syd for grænsen, måske Hamburg eller måske Frankfurt. Det er også et stykke væk allerede, men vi er stadigvæk tættere på, i stedet for at vi går helt ned til München. Og lige nøjagtigt den del er vigtig, at du er der. Altså tyskerne kan mærke at de kan se dig, og det er godt, hvis du kan etablere et kontor, eller finde måske nogle marker dernede, som laver et samarbejde med dig, så du bliver synlig på det tyske marked. Fordi når en tysker læser et udlandsnummer, så tænker han, nå, det er måske ikke noget for mig. Men hvis han kan genkende, det er et tysk nummer, og det hele står der på tysk, så er det mere troværdigt for en tysker i det øjeblik, og han får mere tillid til det.
Og lige nøjagtigt den del er meget, meget afgørende også i en salgssituation. Tilliden er meget afgørende. Hvis der er ingen tillid, så er der ikke noget salg. Og derfor er det også meget, meget vigtig tilpasning af dine egne produkter og tjenester. Og det er altså lige nøjagtigt også tyskere. De har måske en helt anden trend. De elsker måske helt andre farver, udseende. Du kan allerede se det her. Vi har jo den der opfundet det ord hygge. Ikke? Altså, vi hygger os i Danmark. Altså, det kender de ikke så meget i Tyskland, det der ord hygge. Hvad er det nu for noget? Og hvordan gør man egentlig hygge? Ikke? Altså, jeg kan godt sige dig, tyskere kan også hygge sig. Men de gør det bare lidt på en anden måde, end vi danskere gør. Og derfor er det også vigtigt, hvis man ikke forstår det, jamen så kan det også godt være, at det bliver lidt mere besværligt at tilpasse sine produkter, så tyskere kan faktisk godt lide det. Og derfor er det meget vigtigt, hvordan du tilpasser dine tekster, hvordan du designer dine hjemmesider osv. Så alt det der, det kan i hvert fald også Robin hjælpe dig med. Det ved jeg. Udover kan jeg sige til dig også forståelse af forretningsmiljøet. Og det er ret vigtigt. Ja. Også Tyskland, som sagt, er et kæmpe land, og der er et hav af forskellige virksomheder. Og de sidder jo på forskellige regioner, og de har også tilpasset sig efter den region, de er i. Så selvom der findes nogle store kæder, så har de stadigvæk tilpasset deres forretning i denne region, som det er. Så ikke alle forretninger er kun ens. Altså, de har også tilpasset sig. Og hvis du nu kommer på det tyske marked, og det skal lykkes for dig, så er du virkelig nødt til at forstå det der, og de udfordringer, som du kan måske løbe ind i. Og det kan vi i hvert fald hjælpe dig med, så du er godt klædt på, så du ved egentlig, hvad der venter på dig, så der kommer ikke de store overraskelser. Og så har vi også den der digitale tilstedeværelse, og det er vi danskere rigtig gode til. Altså vi er rigtig gode til at have digitalisering virkelig meget frem i skolen kontra Tyskland. Tyskland kom med her i coronatiden, fordi Tyskland var simpelthen presset til det. Nu skal de altså opfinde igen den dybde tallerken, selvom nabolandet var langt frem. Altså jeg taler ikke kun Danmark, jeg tænker også på Holland for eksempel. Vi mindre lande, vi giver den bare gas derude. Og lige nøjagtigt den del er meget, meget afgørende også, hvordan din hjemmeside er og så videre, hvordan det hele fungerer for tyskere. Og hele tiden se det med tyske øjne, og det kan godt være lidt svært, og derfor er det også godt måske at have kender nogle tyskere, som kan hjælpe dig med, kan være nogle forsøgskaniner, hvor de giver dig måske lige en tilbagemelding, jamen hvordan synes du egentlig, min hjemmeside ser ud? Ja, og så er det meget, meget vigtigt også den der juridiske og skattemæssige forhold. Og der er selvfølgelig forskel. Jeg var lidt inde i del nummer 1, hvor jeg fortalte dig, at når jeg for eksempel, jeg har en dansk virksomhed, selvom jeg er tysker i Danmark, jamen så har jeg tyske kunder, og jeg elsker det at have tyske kunder. Ikke fordi jeg ikke elsker danske. Jeg vil meget, meget gerne have flere danske kunder også i min virksomhed. Men det jeg gør sådan set, det er, når jeg har tyske kunder, så er det vigtigt, at de har et europæisk skattenummer. Og når de har det der europæiske skattenummer, så kommer de ind i en register, som du kan se på nettet. Og når de er godkendt der, så er der ikke noget, der står i vejen med, at du kan lave en direkte handel med dem, hvor de får en tilbud eller en regning fra dig, uden den danske moms. Fordi de betaler den tyske moms, og det er deres virksomhed i Tyskland ansvarlig for. Det har intet med dig at gøre. Du skriver bare en bestemt sætning på dine fakturer, og så kører det bare sin løb. Hvad det er, det kan du høre noget mere, når du vælger det her forløb hos os. Ja, udover kan jeg sige opbygning af netværk, og det kommer vi til igen. Det vil være rart, hvis du har nogle tyskere måske allerede, som du kender, som kender måske også området, du vil gerne være inde i, eller de kan måske lave nogle anbefalinger for dig i Tyskland. Eller de kan måske sige også, hvordan din hjemmeside ser egentlig ud. Hvordan kan du egentlig bruge alle de her produkter, du har? Er det overhovedet noget, tysker kan lide? Og der er det altså rart, hvis man har et tysk netværk, som kender måske ens produkter, hvor du kan bruge den som prøveklude, hvor du kan få noget sparring, kan man sige, omkring det her, hvordan det er på det tyske marked. Ja, ellers vil jeg sige, hvis du nu tænker, del 2, det lyder også mega spændende, men jeg har stadigvæk nogle masser af spørgsmål i dit hoved, som du har ikke helt besvaret for mig endnu, Stefan. Du har kastet mange bolde op, og jeg synes, de er spændende, men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad er der egentlig inde i de der bolde der? Jamen, så hold dig ikke tilbage. Så kontakte os. Kig ned i de her beskrivelser. Der finder du alle vores kontaktoplysninger, og vi skal nok hjælpe dig videre.
med det.